welcome to the Your Kids Channel. I dag, der skal vi lave en vlog. Vi er lige for fri. Ja, det her, det er vores skole. Så sidder jeg og venter på min mor herude på P-pladsen. Så bare følg med. Der er virkelig godt vejr. Nu sidder mig og Regitze bare her og hygger. De andre spiller rundbold. Louis! Hej, Louis! Der skete lige det, at kameraet gik ud, så vi har ikke lige optaget mere, men ja. Nu ser jeg bare, når vi er over ved stationen. Nu er vi ved Kokkedal station, og vi skal til at finde, hvilket tog, der går til Rungsted. Nu vil jeg lige tage noget vand til mig, fordi vi er lidt tørstige. Jeg har ikke brug for vand, tak. Okay. Nu er vi inde i toget på vej til Rungsted Kyst. Nå, men vi går herude, fordi vi ved ikke helt, hvor Karen Vixen er. Så jeg vil lige prøve at søge på det. Google Maps så starter her. One eternity later. Hej. Jeg kan ikke se det. Nå, vi sidder bare sådan lidt fulde rødder og ser på dine. Ja, det er sygt krav. Ja, helt der.